Brian Holm, sidste år fik I to på podiet, og du sagde, at I skulle have haft alle tre. I år fik I så ingen på podiet. Hvad er din kommentar til? Så fik vi en femteplads. Det er rigtigt. Det var skarpt sagt. Det er der sikkert lang tid over. Ja, det er tusind. Hvad tænker du om det her DM-løb? Det var altid taktisk at køre DM, og det er lidt af et lotteri. Og det er klart, sådan en rute her, der er vi mandsopdækket fra kilometer 0. Vi får ikke lov at komme i udbrud, og så skulle det være sydvind eller et eller andet. Så. Og jeg tænkte til sidst, jeg vidste godt, at Honoré, han har en rigtig god chance at vinde. Han er lynende hurtigt opad. Han er stærk. Han er i form. Men jeg vidste også godt, at der var OL-udtagelse, og de OL-rytter i brudstruppen sidder og kigger på hinanden, og det har vi sagt inden starten. Det er nok tre, som der ikke er i brudstruppen, der kører hjem. Så det var meget nemt at forudsige i dag, var det ikke? Det ved jeg ikke, efter det var. Jeg har i hvert fald ikke gættet på, at det var det podium, som vi havde i dag. Nej, ikke podiet kører sådan set heller ikke, men man nok tænkte, det var tre, der ikke var i brudstruppen til OL, for det er de andre, der sidder og kigger på hinanden i finalen. Men de kører flot, de tre, der kører hjem, så. Hvad siger du til Mads Wirths sejr og den finale, der blev kørt? Ja, Mads Wirths er en god cykelrytter. Han vinder i Tirreno, og i virkeligheden så klæder der har vundet lidt mere, han har gjort de foregående år. Så det bliver en flot rytter, der kører i Dannebrog det næste år. Det er velfortjent. Som du ser det, var det så favoritterne, der låste sig, de helt store favoritter, Mads P., Askren, Mørko, der låste hinanden lidt derude i dag på ruten, og ja, også Fuglsang. Ja, altså, det er jo svært. Altså, det vidste vi, at det bliver taktisk låser. Det er gode rytter, der sidder ude foran. Det er der ikke nogen tvivl om, og de kører, hvem skal sidde og føre. Vi har Honoré, vi tror på, der kan vinde. Vi skal ikke have Honoré, tænker vi. Og han vandt sig ikke, men så sådan er cykling, og de andre deres taktik, ja, det må du bare svare dem om. Tak for det.